Hvad er muskler? Muskler er kroppens kontraktive væv, og vi har muskler i hele kroppen. En muskel udgør ca. 40% af legemsvægten. Du kan se i diagrammet, så udgør vand ca. 75%, protein 20% og fedt plus kulhydrater, glykogen ca. 5%. Muskelvævet består af langstrakte smalle muskelceller, som via nervesignaler koordineres til at trække sig sammen samtidig. Muskler sidder på knoglen, og det gør, at vores krop kan bevæge sig. Der findes kun muskler, som kan aktivt forkortes, men ikke muskler, der kan aktivt strækkes. I menneskelægemet findes der 3 forskellige slags muskelvæv, nemlig skeletmuskulatur, glatmuskulatur, også kaldt elastiske muskler, og hjertemuskulatur. Musklers opbygning. Den enkelte muskel er opbygget af muskelceller, som også kaldes muskelfibre. På figuren kan du se, hvordan en muskel er opbygget. Muskelfibrene ligger i bundter og er omgivet af en membran, som også står i kontakt med det indre af musklen. Selve muskelfibren indeholder nogle sammentrækkelige tråde, der kaldes for myofibriller. Udover selve muskelfibrene findes der også cellekerner og mitokondrier inde i muskelfibren. Det er små kraftværker, hvorfra muskelcellen får energi til sammentrækningen. Som illustreret på tegningen før, er der inde i musklen muskelfibre. Men hvad er de forskellige muskelfibres egenskaber, og hvor i opstår forskellen? Der er forskellige faktorer, der spiller ind og afgør, hvilken idrætsgren netop du er god til. En af de faktorer, det er ens muskelfibersammensætning. Den er medfødt, og du kan derfor ikke ændre på den. Vores muskler overalt i kroppen indeholder både de hvide og de røde muskelfibre. De røde er kendt som de langsomme, mens de hvide er kendt som de hurtige. Som nævnt før, findes der 2 forskellige slags muskelfibertyper. De røde og de hvide. De bliver kaldt sådan, for hvis man kigger på dem gennem et mikroskop, er det de farver, der kommer frem. De røde muskelfibre bruges ved langvarig arbejde, hvor man ikke behøver at give sig maksimalt. De forsynes med blod fra rigtig mange kapillærer. De indeholder derudover også rigtig meget myoglobin, og myoglobin er et jernholdigt stof, der kan binde ilt. De røde muskelfibre indeholder til sidst også rigtig mange mitokondrier, og de er nødvendige for respirationen og dermed også for energifrigørelsen. De hvide muskelfibre indeholder i modsætning til de røde store mængder af enzymer. Det er gavnende ved den iltfrigøringsproces, der foregår i musklerne, altså mælkesyredannelsen. De hvide bliver anvendt, når der er hårdt arbejde på kort tid. Begge muskelfibertyper kan udføre respiration og mælkesyredannelse. De har bare hver deres special. En gennemsnitsperson har en sammensætning, der hedder 50% af det hvide og 50% af det røde. Kvinder har en overvejende procent af de røde, mens mænd har en overvejende procent af det hvide. Men hvad er det, der giver musklen deres egenskaber? Det er myofibriller, der giver musklen den specielle egenskaber. Myofibriller er opbygget af små enheder, kaldes filamenter. Der er tykke filamenter, som består af proteinet myosin, og tynde filamenter, som der består af proteinet aktin. Når en muskel sammentrækkes, så glider myosinfilamenterne og aktinfilamenterne ind imellem hinanden, så de overlapper hinanden. En muskel kan sammentrækkes indtil de her filamenter ikke kan overlappe hinanden mere. En muskel kan også kun strækkes så langt indtil til at filamenterne stadig hænger sammen. Hvis filamenterne ikke hænger sammen mere, vil der komme en fibersprængning. Musklernes maksimalkraft er, når filamenterne er i midterposition. Hvad er det, der gør, at vi kan bevæge vores muskler? Sammentrækning af muskler skyldes aktivitet i nervesystemet. Vores nervesystem sender signal til musklerne om, at de skal bevæge sig. Vi kan selv styre vores skeletmuskler, dem kan vi selv sige, hvornår de skal bevæge sig, men vores glatte muskler og hjertemuskler, de gør det af sig selv. Her er det nervesystemet, som der selv sender signal til musklerne om, at de skal bevæge sig. Også hvis man får krampe eller reflekser, så er det også ens nervesystem, som der gør det, uden man selv giver signal til det. Hvad skal der til, for at vores muskler kan fungere? For at muskler kan fungere, har de brug for energi. De kan få energi fra respirationsprocessen, som sker i mitokondrierne. Hvis de ikke får nok energi fra respirationsprocessen, kan de få noget ekstra energi ved at bruge gæringsprocessen. Her nedbrydes glukose til mælkesyre, mens der frigives energi. Der findes forskellige former for muskelarbejde. Når du arbejder og bevæger dig, skal din muskel næsten altid udføre 2 slags muskelarbejde samtidigt. Der findes statisk muskelarbejde og dynamisk muskelarbejde. Når musklerne arbejder statisk, holdes muskelfibrene spændt uden pause. Det begrænser blodgennemstrømningen og gør, at du bliver hurtigere træt i musklerne. Ved dynamisk arbejde spænder og afslapper du skiftevis muskelfibrene.
Blodet kan derfor lettere strømme igennem og give ilt og næringsstoffer til den arbejdende muskel og transportere affaldsstof bort igen.